i Minecraft er der 4 forskellige verdener. Der er overworlden, der er underworld, så er der nether, og så er der end. Og end er afslutningen på spillet. Jeg tænker, at jeg lige vil vise jer de 4 forskellige verdener. Der er underworld, som er under den normale verden, når man graver sig ned i jorden, for eksempel. Der er også nether, som er en del af underverdenen i Minecraft. Her skal du faktisk finde rigtig mange ressourcer, for at kunne komme videre i spillet. Og ende op med at komme til end, og end, hvor der er en end dragon, og som faktisk er spillets afslutning, selvom man kan spille videre efterfølgende. For at komme til end, så skal du finde end portal, som er den, jeg står lige foran her. Så skal du bruge ender pearls og proppe ned i de forskellige huller. Og det er den måde, du kommer til end på. For at komme til nether, der kan man gøre det på flere forskellige måder. Man kan enten finde en portal, som jeg har fundet her, og bygge den færdig. Eller man kan bygge en selv af obsidian. Bygger den af obsidian, så bruger man flint and steel, og så tænder man den, hopper ind i den, og så kommer man til nether. Og så er der jo selvfølgelig overworld. Og overworld er den verden, man vil være højst sandsynligt mest i. Den har forskellige biomes. Men det kommer vi ind på i en senere video.